Bliver du altid overrasket over, hvad regningen lyder på, når din bil har været på værksted? Hos Universal Autoservice i Sønderborg får du intet chok. Vi reparerer alle bilmærker til en fast lav pris og låner dig gerne en gratis lånebil imens. Hos Universal Autoservice bytter, køber og sælger vi også biler. Så kig forbi Universal Autoservice på Fynsgade 18 i Sønderborg. Bliver du altid overrasket over, hvad regningen lyder på, når din bil har været på værksted? Hos Universal Autoservice i Sønderborg får du intet chok. Vi reparerer alle bilmærker til en fast lav pris og låner dig gerne en gratis lånebil imens. Hos Universal Autoservice bytter, køber og sælger vi også biler. Så kig forbi Universal Autoservice på Fynsgade 18 i Sønderborg. Bliver du altid overrasket over, hvad regningen lyder på, når din bil har været på værksted? Hos Universal Autoservice i Sønderborg får du intet chok. Vi reparerer alle bilmærker til en fast lav pris og låner dig gerne en gratis lånebil imens. Hos Universal Autoservice bytter, køber og sælger vi også biler. Så kig forbi Universal Autoservice på Fynsgade 18 i Sønderborg.